Simon Graves, det ender 1-1 her i dag mod FC Nordsjælland. Hvordan ser du egentlig kampen? Ja, jeg ser kampen med lidt blandede følelser. Vi får en rigtig dårlig start, kommer rigtig skidt ud, og vi kommer op bagud. Men så får vi os lige så stille spist ind i kampen. Og så, ja, så synes jeg egentlig, vi sidder på det meste af kampen. Og måske også fortjener de 3 point. Simon, det er jo din første Superliga-start for Randers FC her. Og du fik debut i sidste kamp mod AGF. Altså, hvordan er den her oplevelse egentlig for dig? Det er gået lidt stærkt, synes jeg, med minutter i sidste weekend, og så ind for start her på en uvant position på en venstre bak. Så det gav selvfølgelig lidt kriller i maven og lidt spænding, men ja, det tog jeg egentlig bare med stiv arm, og jeg gjorde mit bedste. Og Simon, du spiller en rigtig god kamp, hvis jeg skal have lov til at sige det, og du får også en afslutning i første leg, som er tæt på at overliste deres keeper. Altså, synes du, det er et retfærdigt resultat i dag? Det slutter 1-1. Både og. Altså, jeg synes, vi er tættest på sejren. Jeg spiller også bedst, mest på bolden, og dominerer kampen, men jeg synes, det er sgu nogenlunde en færdig resultat, men vi kunne godt have fået sejren. Vi skal bare arbejde videre på det, vi er i gang med. Vi har leveret 2 udmærkede præstationer her i 2 sidste kampe, og ja, hvis vi leverer igen mod Hobro, så vinder vi helt sikkert den kamp.